Det er så jeg fik på. Fuck. Ja, okay. Ja. Ej, hun er dårlig. Hvad er det shit? Nice. Cool. Ej, hun er dårlig. Det er der en masse synge en sang på. Ja. Og det er en sang, jeg har forberedt rigtig meget på. Ja. Det er, altså mange kunstnere har tidligere vist at skulle være at have talent OSV. Men Mads han når stadiet over. Altså det er der hvor selv It's a Cameron han tænker 5 er måske lige i underkanten. Ja. Ej, hun er dårlig. Vi har ikke en skid at snakke om. Og det er derfor vi laver en hviler. Fordi sådan en vlog der, det er nu man snakker om ting, når man ikke har en skid at snakke om. Og i den sammenhæng så har vi tænkt os lige at interviewe en person som står også meget nær. Faktisk så nært her. Nært. Så nært står han. Nært. Nært også. Nært. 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 Ja. Ja, nært. Så han starter på C og slutter på... F'en. Chef. Ja, altså paven, det er fint nok, men chefen er lige over. Ja, og chefen er heroppe. Ja, altså... Ja. Paven. Mads. Daniel. Chefen. Chefen, det er rigtigt. Så, vi skal lige spørge chefen om hvor langt det er i julestemning hernede. Nu! Ej, hun er dårlig. Nu! Nice. Ikke med, Mads. Han er kold. Hvis du lige... Så vil komme ind til chefen. Og det... julestemning, hvorvidt er du? Skal man have åben mund og tungen hængende ud hele tiden, Mads, eller? Ej, hun er dårlig. Undskyld, når jeg stiller spørgsmål, så svarer du på de spørgsmål. Og du svarer ikke på nogle spørgsmål, du selv laver, eller stiller nogle spørgsmål. Mads, jeg er ikke med. Ja. Det er sidste gang chefen han giver pizza. Altså, det kan godt være, at du ikke er kommet i julestemning. Du lader i hvert fald stemning til noget andet der. Mads, hård hud. Og det var hvad chefen han havde at sige om jul. Fuck jul. Fuck jul, det siger chefen. Altså personligt, der har jeg også altid syntes, at julen det er kun for pædofile i julemandskostyme. Ja, det er ulækkert. Nice. Christian Ø kan ikke komme til Randstrup i morgen. Christian han kan ikke komme til Randstrup i morgen, så hvis der er nogen, der lige skal til Randstrup i morgen, Fra Haderslev af, så tager jeg lige ham med. Vi har lige siddet og spist et klassisk julemåltid. Pizza. For ligesom at komme i julestemning, fordi vi mangler lidt julestemning. Vi snakker lige om, at jeg har slet ikke siddet og set julekalender i år. Så bliver baby. Så det var baby. Og hvis der ikke er nogen gave, så er det jo altså det er jo stadigvæk jul, ikke? Men altså, det er bare ikke helt det samme med det. Ej, hun er dårlig. Fordi jeg vågner stadigvæk op til min parkkalender. Nå, men vi vil lige komme med en lille hilsen. Og det er simpelthen, hvor at, imens Mads sidder og hygger lidt på Facebook, så vil jeg lige komme med dagens sang. Hold kæft! Det kommer ikke med i vloggen, det her. Det er chefen over. Nej. Som sagt, så kommer dagens sang lige. Og så tænker jeg, at det ikke er oplagt, når der sidder en her med utrolig meget hårvækst i ansigtet og briller på. Og så synger Mads. Hvad? Hvad siger du til det? Ja, jeg synes, det er god, ja. Det. Kan du se, at Mads er bare sød? Han er også mega blød. Ej, hun er dårlig. Yeah. Det er sådan, vi gør det. Vi er en duo, og we are like this. Når jeg siger sådan her, så skal I ikke tage fejl og tænke, nå. Så er han nok sådan en homodansende salsa-ting. For det er vi ikke. Fordi Mads kan ikke finde ud af det.
Og hvis jeg gør sådan her, så synger Mads.